Det startede med en lille fis. En skid så bitte, at ingen hørte noget. Og det kun var de allersmarteste og allermest videnskabelige nesometer, der kunne lugte den. Sådan en fis er usynlig og let som luft. Og hvis ingen kan lugte eller høre en prut, jamen så er det jo som om, den slet ikke er der. Så da prutten drev igennem Nørresønder Bakkeby, var der ingen, der opdagede noget. Og alt fortsatte på den måde, som de havde gjort i årtusinder. Bageren bagte brød, maleren malede malerier og mureren murede murer. Computeringeniøren computeringeniørede computer, den geogud Torsten slog til en boksepude. Lasse gik en tur med sin hund Biver, og Drukkenbolten spurgte, om der ikke var nogen, der havde 2 kroner. Undskyld. Har du 2 kroner? Men selvom de gode folk i byen ikke vidste det, var en skid blevet slået. Så meget var sikkert. Og næste dag skete de igen. Men denne gang var prutten lidt højere, og den lugtede lidt mere. Og folk begyndte lige så langsomt at rynke på næsen og sige adder. Men ingen stoppede op og gjorde noget, fordi det var jo bare en prut. Og sådan gik tiden. Efter en uge var prutterne begyndt at lugte rigtig fælt, og nogle af byens borgere var ved at blive godt gale i skralden over den ulækre stank. Nu var det sådan, at Nørresønder Bakkeby var bygget på en stor høj, hvor en ældgammel viking vist nok skulle have begravet sin kat. Nogle af folkene i Nørresønder Bakkeby boede øverst på højen i det, de kaldte Øvre Nørresønder Bakkeby, og nogle af dem boede nederst på højen i det, de kaldte Nedre Nørresønder Bakkeby. Som alle ved, har prutter ingen vinger og kan derfor ikke flyve. Tværtimod vil de rulle ned ad en bakke hver eneste gang, de får chancen. Så jo længere nede af højen man boede, desto værre lugtede prutten. Og snart var hele Nedre Nørresønder Bakkeby indhyllet i en tyk, grøn pruttetåge. Men alle dem, der boede øverst på højen i Øvre Nørresønder Bakkeby, kunne næsten ikke lugte noget, så de havde sandelig ikke travlt med at opklare mysteriet. Det lyder godt nok dyrt, sagde de. Er I overhovedet sikre på, at det er en prut, og ikke bare gamle Gurli, der er kommet til at proppe sin dukkesamling i ovnen igen? Nej, det lugter helt anderledes. Nej, det lugter helt anderledes, råbte alle folkene fra Nedre Nørresønder Bakkeby til alle dem fra Øvre Nørresønder Bakkeby, men lige meget hjalp det. Men i dag, ikke så forfærdeligt lang tid efter, kom den største prut i mands minde. Hele Nørresønder Bakkeby rumlede, så familiefotografierne faldt ned fra væggen, og appelsinjuicen allerede var rystet, før den overhovedet kom ud af køleskabet. Og snart møvede den klammeste og mest ulækre lugt, du nogensinde kan forestille dig, ind i alle Nørresønder Bakkeby-beboernes næsebor. Og så skal jeg ellers love for, at ting blev sat i værks. Der blev nedsat komitéer fyldt med kloge hoveder, der skulle diskutere, hvor prutten dog var kommet fra. Og andre komitéer igen, der skulle diskutere, hvad end de forrige komitéer var kommet frem til. Og alle byens videnskabsmænd, der indtil nu havde koncentreret sig om at finde ud af, hvor meget kød man skulle tage ud af en kødpølse, før det bare var en pølse, blev også sat på sagen med det samme. For at finde ud af, hvem der dog kunne være i stand til at slå sådan nogle gigantiske prutter, begyndte alle videnskabsmændene straks at måle alle menneskenes numser med store gule målebånd. Stå stille her. 39 centimeter. Næste. Men den slags tager tid, og nu gad folkene i Nørresønder Bakkeby altså ikke vente længere. Alle 237 indbyggere samlede sig en tirsdag eftermiddag på byens rådhusplads for at blive enige om, hvad de dog skulle gøre. De snakkede alle sammen hidsigt med hinanden og mumlede både vredt, ja og nej, og var så uenige og enige, som man kan være, uden at komme frem til noget som helst. Men pludselig var der en, der sagde: Hvad med ham der Drukkenbolten med den store røde næse? Ham, der altid spørger folk om 2 kroner. Ja, råbte en anden. Kunne det ikke være ham, der gik og slog det store prutter?
Og så vendte alle sig om mod Drukkenbolten, der bare sagde, og det var der jo ikke nogen, der forstod et ord af. Og selvom man siger, at 2 hoveder tænker bedre end 1, så hænder det altså, at 237 hoveder slet ikke tænker sig om. Og snart var Drukkenbolten blevet skubbet helt ud af byporten. Godt i mig! Råbte indbyggerne oppe fra bymuren. Mumlede Drukkenbolten og traskede alene hen ad landevejen. Men dagen efter Drukkenbolten var blevet smidt ud, skete det igen. Nu var det jo klart, at det ikke var Drukkenboltens skyld, da han slet ikke havde været i nærheden. Men i stedet for at gå ud og hente ham tilbage, vendte alle borgerne i Nørresønder Bakkeby sig pludselig imod Lasses hund Biver. Måske er det slet ikke menneskeprutter, men hundeprutter, var der en, der råbte. Ja, de hundelorte, der ligger på min græsplæne hver onsdag morgen, lugter i hvert fald heller ikke særlig godt, råbte en anden. Hvor, bjæffede Lasses hund Biver. Det var nu engang ikke nogen særlig god undskyldning, og borgerne i Nørresønder Bakkeby var lige ved også at smide Lasses hund Biver på porten, da en af videnskabsmændene pludselig løb ind på pladsen. Vi er lige blevet færdige med vores undersøgelser, gispede han forpustet. Det er slet ikke nogen fra Nørresønder Bakkeby. Jeg snumser slet ikke stor nok. Hvad med hundene i Nørresønder Bakkeby? Nej, heller ikke hundene. Hvorfor? Ikke for noget. Alle borgerne i Nørresønder Bakkeby så forundret på hinanden. I al tumulten med at være uretfærdige og smide folk ud af byen, havde de slet ikke overvejet, at prutterne måske kunne være kommet udefra. Og nu vidste folkene slet ikke, hvad de skulle tænke. Er det ikke nogen fra Nørresønder Bakkeby, der har slået den store prut? Spurgte de forvirret hinanden. Men hvem slår ellers prutter? Det var der ikke nogen, der vidste. Og folkene stod en stund og kløede sig på hagen. Men pludselig var der en, der fik en idé, der var så lysende, at alle rundt om ham måtte lukke øjnene. Hvad nu hvis vi får en til at kravle op på toppen af Knopnekrøjse, sagde han og pegede på et kæmpestort bjerg, der lå lidt væk fra Nørresønder Bakkeby. Derfra kan man se alt, hvad der foregår i dalen, og helt sikkert også, hvor prutterne kommer fra. Det synes alle folkene var en mægtig idé, men der var ikke nogen, der havde lyst til at gøre det. Jeg skal hjem og made min baby, så jeg har ikke tid i dag, var der en, der sagde. Bjergluft får mig til at hoste, sagde en anden. Jeg tør slet ikke, sagde en tredje, der var lidt mere ærlig end de 2 første. Men pludselig lød en stor, dyb stemme. Jeg gør det. Han hed Torsten, og han havde et kæmpestort rødt skæg, og lignede nok en, der kunne klare ærterne. Alt, hvad jeg skal bruge, er en varm jakke, et stykke reb, sko med pigge under, et par solbriller og en chokoladebar. Alle Nørresønder Bakkeby-beboerne skyndte sig at finde alle de ting, han skulle bruge, og snart var den gæve gut Torsten på vej mod det kæmpe høje bjerg Knopnekrøjse. Nede fra byen kunne folkene se Torsten flintre op af bjerget, som om fanden var lige hælende på ham. Jakken holdt ham varm i den kolde bjergluft. Han brugte rebet til at svinge sig over i en dyb kløft. Pikskoene tog han på, da han skulle klatre over en mudret skrænt, og da han endelig kom op på toppen af bjerget, tog han solbrillerne på og spiste sin chokoladebar, mens han vinkede til folkene i Nørresønder Bakkeby, der alle sammen syntes, at han var vældig sej. Wow! Ej, hvor han sej. Da Torsten var færdig med at spise, satte han sig til at kigge ud over dalen. Først kiggede han mod nord, men der skete ikke så meget. Så vendte han sig mod øst, men der var lige så kedeligt, som der plejede at være. Så spejdede han mod syd, men han kunne ikke gøre andet end at ryste på skuldrene. Men da han så mod vest, var der noget, der gav ham sådan et chok, at han simpelthen faldt ned ad bjerget. Alle folkene i Nørresønder Bakkeby så på hinanden i forbavselse. Var Torsten mon okay? Og hvad kunne han dog have set? Måske så han, hvor alle prutterne kom fra, var der en, der foreslog. Eller måske snublede han bare af sig selv.
sagde en anden. Eller måske så han noget mega uhyggeligt, som en kæmpestor vandmand, sagde en tredje. Vandmænd er da ikke uhyggelige. Jo, de er, hvis de er store. Hvad med store æderkopper? Jeg synes, de er uhyggelige. Og så gav alle Nørresønder Bakke-beboerne sig til at skændes med hinanden om, hvorvidt vandmænd i grunden var uhyggelige. Men pludselig slog byporten op. Og der stod Torsten med et vildt blik i øjnene og mudder og små grene i hans store røde skæg. Det er en kæmpe røv, buldrede han, så hele byen kunne høre det. Hvad snakker du om? Prutterne kommer fra en kæmpe røv, der stikker op af Blomsterdalen. Nu begyndte langt de fleste af indbyggerne i Nørresønder Bakkeby at tro, at Torsten var gået direkte fra forstanden. Men så sagde Torsten, jeg taler sandt, kom med, så viser jeg jer det. Og alle folkene var alligevel så nysgerrige, at de ikke kunne lade være med at følge efter. Og så ledte Torsten hele byen med dens 237 indbyggere ud på jagt efter den kæmpe store røv. På vejen mod Blomsterdalen mødte de Lasses hund Biver, som de sagde undskyld til ved at give en kiks og et klap på hovedet. Lidt op ad vejen fandt de Drukkenbolten, der havde bygget sig et lille hus ud af våde aviser. Ham sagde de også undskyld til, og så gav de ham 3 øl og en 2 kroner, og spurgte ham, om han ikke ville med. Og sådan ankom de endelig til Blomsterdalen. Her fandt de til alle store overraskelse rent faktisk en kæmpe stor røv, der stak op af græstæppet. Hold nu ferie. Den er stor. Da de nærmede sig for at undersøge det, kunne de se, at det ikke bare var en kæmpe stor røv. For under græsset kunne man nemlig også lige skimte en kæmpe stor hånd, en kæmpe stor næse, nogle kæmpe store fingre. Og ja, hvis man kiggede efter, kunne man faktisk se, at der var et helt kæmpestort menneske nede under græstæppet. Det er jo en kæmpe, var der en, der udbrød. Han må have lagt sig til at sove og så brugt græstæppet som en dyne, forklarede en af videnskabsmændene. Og nu ligger han bare prutter i søvne. Han må have spist noget meget usundt. Men hvornår vågner han op igen? Spurgte en af folkene fra Nørresønder Bakkeby bekymret. Det kan tage evigheder, sagde en anden. Jeg har engang læst om en kæmpe, der lagde sig ned til en middagslur og sov i 1000 år. Så lang tid kan man jo slet ikke vente, og så måtte Nørresønder Bakkebybeboerne jo selv forsøge at vække kæmpen. De prikkede ham på numsen med en kæmpe stor prikkepind. De prøvede at fyre fyrværkeri af lige i nærheden, og til sidst fik de den mest irriterende dreng i byen til at sige som et vækkeur. Men lige meget hjalp det. Hvad skal vi dog gøre, udbrød Nørresønder Bakkebybeboerne opgivende. Skal vi bare leve med den væmmelige pruttelugt, indtil kæmpen beslutter sig for at vågne? Det kan umuligt være godt for huspriserne. Hvad med min friværdi? Udbrød en af dem fra Øvre Nørresønder Bakkeby. Alle stod og kiggede bekymrede ned i jorden, men pludselig udbrød Drukkenbolten. Hvad med en prop? Folkene stod og tænkte over det en stund, og pludselig gik det op for dem, at det var en smaddergod idé. Ja, en prop til at stoppe alle kæmpens prutter. Det er jo genialt! Men hvor finder vi nogensinde en prop, der er stor nok? Hvor, sagde Lasses hund Biver, og ledte dem ned til en hule, hvor kæmpen havde gemt nogle kæmpe store flasker vin, fyldt med lækker Pinot Noir. Drukkenbolten fik lov til at vælge, hvilken flaske de skulle bruge, og så arbejdede alle indbyggerne i Nørresønder Bakkeby sammen om at få proppen ud af flasken. Træk! Da alle indbyggerne var færdige med at juble, gik Drukkenbolten i gang med at drikke af den lækre Pinot Noir, mens alle andre stod og stirrede på den kæmpe store korkprop. Hvad gør vi så nu? Var der en, der spurgte. Jeg klarer den, sagde Torsten og tog proppen på skulderen og klatrede op på den kæmpe store røv. Her proppede han proppen ned i kæmpens kæmpe store numsehul, så end ikke den mindste fis kunne undslippe. Og da det var gjort, så gik alle Nørresønder Bakkebybeboerne tilbage til Nørresønder Bakkeby og holdt en kæmpe stor fest, hvor de klappede hinanden på skuldrene og sagde undskyld en ekstra gang til Drukkenbolten og Lasses hund Biver. Og sådan slutter den historie.